Det bliver en lille smule lang, men jeg har lavet udfærdiget en rapport, som så jeg har sendt til Toyota med min konklusion af weekenden. Overskriften er simpelthen mere end 700 km bag rattet og en meget klar opgradering. Jeg har nu haft mulighed for at teste den nye Toyota BZ4X MY26 XUTEF, ja det er et svært ord, all-wheel drive over lidt mere end 700 km. Turen har budt på stort set alle forhold, man møder i dagligdagen. Bykørsel, landevej, motorvej, mørkekørsel og kraftig vind. Jeg har samtidig fået mulighed for at teste bilens lynladning. Efter de godt 700 km er min konklusion ret klar. Så den starter vi på her. Overskriften er simpelthen, Toyota har lavet en markant bedre BZ4X. Køreegenskaberne er tydeligt opgraderet. Det første jeg bemærker er køreegenskaberne. Min bil er ganske enkelt utrolig behagelig og letkørt, sammenlignet med de tidligere MY22 og MY23 modeller. Oplever jeg MY26 som en klar opgradering. Den ligger rigtig godt på vejene, styring føles sikker, og AVD-systemet bidrager til en bil, der virker meget stabil og rolig. Også ved motorvejshastighed og i kraftig vind har bilen imponeret mig. Mindre støj, et område, hvor Toyota efter min vurdering virkelig har forbedret bilen, er støjniveauet. På motorvejen er det tydeligt, at vindstøjen er reduceret, sammenlignet med de tidligere modeller. Der er fortsat dækstøj, men her betyder vejbelægning utrolig meget. På den nye asfaltstrækning på E45 oplevede jeg faktisk bilen næsten lydløs, selvom den samtidig blæste ret kraftigt. Det fortæller også noget om, hvor meget af den resterende støj, der kommer fra dækkene og vejbelægning, frem for selve bilen. Lynladning lige i skabet. Lynladning var et af de områder, jeg var meget spændt på at teste, og her leverer bilen. Ved min test ladede bilen fra omkring 24 til ca. 68-69% med en gennemsnitlig ladeeffekt på 111 kW. Det synes jeg er fremragende. Under opladning så jeg samtidig bilen pike omkring 155 kW, selvom den officielle maksimale ladeeffekt ligger omkring 150. Det er svært at forlange mere. Og jeg lægger selvfølgelig lige et billede af det. De nye AHS-forlygter. Jeg har også fået testet de nye AHS-forlygter under mørkekørsel. Det var de lygter, Toyota gik over til i stedet for matrixlygterne. Og det var også en af de ting, mange var utilfreds med, da man jo egentlig var glade for matrixlygterne, og så var de nervøse for, om det var en nedgradering. Så jeg var spændt på, om jeg ville opleve forskel sammenlignet med matrixlygterne. Det gjorde jeg faktisk ikke. I praksis kunne jeg ikke se nogen nævneværdig forskel. Lygterne arbejder rigtig godt med omkring den øvrige trafik, og jeg giver samtidig et godt lys på vejen. For mig fungerer de i praksis præcis som de skal. Infotainment er meget bedre. Infotainment-systemet og den nye skærm er også blevet kraftigt forbedret. Systemet virker mere moderne, og betjeningen fungerer rigtig godt. Der er dog et lille minus. På det nuværende tidspunkt kan man ikke længere benytte skærm til f.eks. TV2 Play eller YouTube, som man måske kunne have håbet. Det skyldes ikke bilens køreegenskaber, men at tjenesterne og deres systemer er blevet opdateret, uden at Toyota-systemer endnu er fuldt helt med. Det ændrer dog ikke på, at selve infotainmentsystemet er blevet markant bedre, og jeg synes faktisk, den er blevet markant lettere at finde rundt i. Noget af det sikkerhedssystemer fungerer. Noget af det vigtigste i en moderne bil er efter min mening, at sikkerhedssystemerne ikke bare findes, de skal også fungere i hverdagen. Og det gør de her.
Systemet arbejder godt og virker generelt naturligt under kørslen. Samtidig er det blevet nemmere at komme til de relevante indstillinger via genvejene på touchskærmen. Et godt eksempel ved kørsel med trailer eller campingvogn, som jeg nu gør jævnt tit, skal den automatiske nødbremse ved bakning deaktiveres, kræver det blot ganske få tryk på touchskærmen. Det er enkelt og logisk. Så min samlede vurdering, den er 4,9 ud af 5. Og ja, det er på grund af Toyota Play og YouTube, at den lige daler den 0,1. Efter mere end 700 km kørsel har jeg faktisk været ved at finde noget væsentligt negativt at sige om bilen. Den er komfortabel, den er støjsvag, den er let at køre. AVD-vision ligger fantastisk på vejen. Sikkerhedssystemer fungerer. Infotainmentsystemet er blevet meget bedre. Og lynladning leverer præcis det, man kan forvente. Og i mit tilfælde endda lidt mere. Derfor ender jeg på 4,9 ud af 5 stjerner. Jeg er ganske enkelt meget begejstret for den nye BZ4X MY26. Toyota har ikke bare lavet en mindre kosmetisk ændring, når man kommer fra MY22 og MY23 og sætter sig ind i MY26. Kan man mærke, at bilen er blevet videreudviklet. Og det synes jeg faktisk er vigtigt. Den kører simpelthen fantastisk. Og efter mere end 700 km i bilen, er det faktisk svært for mig at sætte en finger på selve oplevelsen af bilen. Jeg lyder meget begejstret, men jeg er begejstret. Jeg vil her til slut sige en kæmpe tak til min samarbejdspartner, Bil & Co. Sønderborg, som har været så søde og låne mig bilen her i weekenden. Tak til Kasper Kvang fra Bil & Co. Sønderborg. Jeg håber, I vil synes om videoen, og jeg håber, I vil kommentere på videoen. God dag og god søndag.